vi har 6 bud på, prøv at se her, hvordan du vil kunne komme til at se ud med skæg. Det er 6 forskellige slags skæg, det kan du godt se. Ej, jeg kan godt lide den ned til højre der. Vores grafiske departement har altså været i gang. Ja, det er James Hetfield-brættet, ikke? Jo, hvor det næsten er dernede, ikke? Jo. Lemmy-brættet er det præcis. Hvis du skulle vælge, min ven, eller hvordan tror du, du vil se ud, når vi når 1. december, og du har altså lavet skægget gro? Jamen altså, jeg har en forestilling om, at det ikke bare ligesom skal gro til... Det skal se godt ud, ikke? Det må godt blive, altså, det må godt blive ligesom klippet, skråstreget, trimmet lidt i løbet af november. Men, fordi hvis jeg ikke gjorde noget, så snakker vi øverst til højre. Du ser op til højre? Ja. Der var jeg så måske mere forestille mig, det kunne være sjovt at komme hen af. Det er bare en lidt større udgave nederst i midten. Ja, men altså, den er måske lige... Ja, men jeg siger, at det er fint nok. Den øverst op til højre vil klæde dig, men jeg... Nej, jeg siger ikke en klæder. Jeg siger bare, sådan vil den være. Ja, den vil være sådan modtaget. Jeg vil sige, den, der klæder dig bedst, det er den øverst op til venstre. Og hvis du lige ser den enkeltstående, så kommer den her på til her. Men det er jo slet ikke mine farver, Anders. Nej, men det kan det blive, min ven. Fordi det, du ser her, det er... Det er dine farver. Det er i den grad mine farver. Det er skæg ambassadøren. Det er kongen af alt skæg. Ja. Kongen af overskæg. Mr. Mustache. Ja. Torkel Dahl. Så politiets efterretningstjeneste har været rundt hernede. De har været på Café Vanilla, og de har været rundt i området for at få oplysninger om, hvad der skete omkring forskellige personer, som har været på Café Vanilla. Prøv lige at dyrke ham der. Prøv at se, hvad lige den kan er nederst. Kan vi lige få ham bare stående i det, som hedder et frys? Fordi så skal vi da prøve at se Torkild. Hvor, det der, Simon, det er et godt damn fucking overskæg, der er til at forstå. Ja. Er vi enige om det? Mm. Det er vi helt enige om. Prøv at se, hvad det matcher med øjenbrynene. Det matcher helt lort, det her matcher brillesættet. Det ser sindssygt godt ud, det der. Det bretcher. Det matcher husene om bag på kontoret i Køge. Ja, jo. Men læg også mærke til, hvordan han ligesom... Og det har jeg faktisk lagt mærke til, at han kører meget konsekvent. En helt lige underkant. Han kører nærmest et tag. Hvis du tænker på det. Ja, det er faktisk, altså, det er simpelthen... Det har jeg ikke engang tænkt der. Det er et stråtæk-tag. Ja, det er det faktisk. Det er simpelthen, er det nærmest en, du ved, måske lidt mindre end 45 grader. Simon, hvad der, jeg er med på, at jeg lader skægget gro. Det bliver helt glat barberet i aften, så lader jeg overskægget køre ind til, fordi, ved du hvad? Også til dem, ikke? Ja, fordi overskæg, det giver, det giver mere troværdighed. Ja. Og prøv at høre, hvis man sætter Torkild Dahl skægget ind andre steder, mine damer og herrer, så prøv lige at bemærke, hvor stor troværdigheden, hvor meget troværdigheden stiger undervejs. Vi har lavet vores grafiske departement og arbejdet lidt over natten. Så politiets efterretningstjeneste har været her rundt hernede. De har været på Café Vanilla, og de har været rundt i området for at få oplysninger om, hvad der skete omkring forskellige personer, som har været på Café Vanilla. For det første, så skal regeringsgrundlaget, det skal ligesom konfirmeres. Samtidig er det også grobunden for de danske individualister, dem der skal lave målene. Hvem var det, der i det hele taget har været, kan man sige, Venstres hadeobjekt nummer 1? Det kunne være en af betingelserne. Ja, i meget lang tid havde været på meget stærk medicin. Han er som en sukkerknald. Han er hård på ydersiden, men hvis du lægger ham i varmt vand, så bliver han opløst. Hvorfor er det her ikke en blåstempling af narkomisbrug? Husk, at det er ingen skam at gå efter sejren. Det er værre at løbe fra et nederlag. Disse ord. Nej, en hørtyv. Goddag, klump. Hvad bringer jeg her ud på disse kanter? Tænk, hvor let det ville være at kende forskel på tv-kanaler, hvis det var sådan der. Ja, lige præcis. Man vidste ikke, hvad har jeg egentlig slået ind på? Ah, TV2. Også fordi troværdigheden. Når man får det sker. Ja, ja. Movember starter lige om lidt.